Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her er min første video, så jeg tror godt I ved, hvad jeg skal. Hvad er det? Jamen det er sørme, at I skal ned og trykke subscribe, eller på dansk skal det abonnere. I må meget gerne og skrive noget i beskrivelsen. Noget jeg skal lave til den næste video, for det er en Q&A. Jeg kan for eksempel skrive, hvad er din alder, hvor mange kæledyr har du, eller alle mulige spørgsmål. Ja. Og hvis I ikke har en konto, lav en og abonner til mig. Det giver lidt mere mening at abonnere til Shazza Mika eller Morgenmønster, ikke? Men please! Undskyld, men lyden den gik lige væk. Og altså sådan, I må meget gerne skrive, om jeg er for mærkelig på den her måde, eller om jeg skal være lidt mere stille, eller I kan skrive lige hvad I vil. I kan også bare skrive hate, men det bliver jeg ikke så glad for. For at gøre mig glad, så må I meget gerne skrive glade kommentarer, like og subscribe. Så siger jeg 1000 tak, hvis I gør det. Og jeg giver et shout-out. Ja, vi ses i næste video. Hej!